kontrakt. Hvad er det for en kontrakt, du har? Den, jeg har med kommunen, om jeg skal spille Fortnite med dig engang. Nå, ja, okay. Det er okay. Ja, det siger vi bare lige til nogen. Vi siger det ikke lige til nogen. De søgte, og jeg tænkte, ved du hvad, det skulle synd for ham. Ja, det er det også. Jeg bare skal være her helt alene og gå tidlig i seng og sådan noget, for jeg har nogle spil med. Jeg fik lige en kæreste i lobbyen nu. Åh, clickbait. Ja, få en kæreste i Fortnite. Send hjerter til hinanden og alt muligt. Mere romantisk. Du er en romantiker. Det er altså. Jeg står muligvis nogen her. Laser er muligvis en her. Nogen omkring mig. En med 1 HP. Han død. Hvordan fanden har han? Han har skjoldt efter, at jeg nokkede ham. Det opdager jeg aldrig, det her nu. I healer bare. Jeg tror, vi skal længere bagud. Oh, her er der en! Bag ved mig! Ikke igen, OP. Han er død. Nice. Så tager vennen. Jeg skal kunne ramme. De er begge to oppe med mig? Ja. Oh my god, han går igennem min væg. Han er hernede med mig. Han er skaldet. Oh my god, han løber igennem min væg. Jeg tænker, vi lander nede ved Osama, som så vanligt. Osama. Osama Ami. Osama Ami. Osama Mahu. Osama Maha. Osama Maha. En verden. Nå, ja okay, det var faktisk bedre. Det var faktisk bedre. Han var anden nok verdenshistoriens største prankster. Og næststørste. Hvad var den største så? Hitler prankede lige lidt mere. Ja, det er rigtigt. Er nu nogle voldsomme pranks, de var ude i det her, synes jeg. Men jeg lover dig for, at efter de havde gjort alle de der ting der, så parrede de bare og sagde, at der er et kamera op der, og der er et kamera op der, og så er det her, og så er det okay. Lad lige lidt ud i marken her og tage en blå shotgun. En er nok. Nice. Der er en omkring os også. Hej ven. Så bare lige kigge på ham lidt. Så lige se, hvad han vil. 23. Okay. 23, jeg rammer ham så i andet skud. Han har intet HP, det kunne jeg ikke se mig, for det var ham, den der nakke mig. Lobby simulator. Ej nej, vi er faktisk i princippet ikke i lobbyen. Vi er jo stadig in-game. Det her kalder loading simulator. Loading simulator. Hvordan fanden ramte ham der i kroppen? Lav lige polis. Og så lav den lige IRL også. Ja, men jeg nu har jo ikke øvet mig overhovedet. Det kan jeg overhovedet ikke. Jeg kan slet ikke huske den jo. Jeg bruger den aldrig mere. Ej. Så du siger, det er jo spild af penge? Jamen, den er meget god, men det er fordi, der er så mange emotes jo. Alle emotes i princippet spiller penge, for det er sjovt lige lidt, og så... Yeah. Ja. Hallo? Der er connection problems. Ah. Er du ude af bussen? Ja, yeah. Ja. Okay. Nuffy, kan du komme herover? Oh no. Åh, der er sniper også, okay. Skal du bare løbe. Det er lidt frækt. Jeg lander så sent, grund af at jeg lagget, så det... Ja, han ville drikke mini, så det lyder han af. Han satte væggene alle de forkerte steder. Også det, ja. Godt grebet. 36 i hovedet, okay. Hallo. Han er tvivl død. Nej, ikke godt. Nej, ikke godt. Nej, ikke godt. Kan du forklare mig det der, jeg står i hovedet på mig og skrevet om 45 og 36, og han overlever med... Oh, det er et godt spil, det. Skide godt spil, faktisk. Why you shoot me, huh? Why you do this? Why are you do this? Why you do this?
He shoot me. I do not like him. Hey, jeg kodede ikke. Og nu er du heller ikke connection i synes den her gang. Nej, så nu kan jeg lande. Ja. Altså, man fløj bare nedad, og så lige pludselig, så kunne jeg ikke flyve fra, altså sådan pege nedad mere, og så hang jeg bare i luften. Nå. Men er det ikke bare den der glitch, der kom, eller bug, der kommer, hvor man så skal trykke escape for det? Nej, ja, der var også det der røde kryds. Ah, okay, okay. Jeg har styr på, hvornår jeg kører over min internetledning, og hvornår jeg ikke godt kører. Ah, okay, det er godt. Okay. Ja, der er du faktisk en ekspert på det område, kan man sige. Si, senor. Jamen, SMG skader mere. Nej, jeg skulle bare dræbe mig selv med en fucking nade. Og timing. Jeg er ikke tilfreds nu. Okay, nu vinder vi. Nu flækker vi alt. Og så får vi 2 millioner kills. Hvad siger du? Jeg siger, nu flækker vi alt og alle og får 2 millioner kills. Det er mange kills. Det er rigtig mange kills. Men hvis der er nogen, der kan gøre det, så er det også. Nej, det tror jeg To be totally honest with you, I do. Det jeg tror måske, du er ret i, at det... Ja, fordi jeg ikke... Kæft en skjold, helt ærligt. Hvad er det her for noget? Oh, jeg er der ikke med en skjold? Nice. Godt, Jim. Oh, der er en mere. Ja. Jeg bygger for mit liv. Hvorfor er det skjold? Han har 55 hvid, ham den ene. En knocked. En blød. Oh, yeah. Nice. Hvorfor min shotgun? Er det lige meget, hvad fanden det er? De skader bare ikke en skid. Så er det måske, fordi det er dig, der ikke kan ramme køen. Nej, jeg rammer dem hver gang, men jeg rammer dem 55, 4 gange 3. Så er det, fordi du ikke rammer dem præcis nok, jo? Det må det jo være. Er vi ikke launchpad? Nej, vi er også inde i zonen. Nå, noget skjold, det kunne faktisk være rigtig sjovt på. Nå, du har ikke haft skjold nu, har du det? Nope. Men jeg har ikke minimappet på. Det skulle du derfor ikke kunne se zonen. Nå! Hvor da vi spillede... Ja. Det er dig, der kommer til at slukke fra sin lille lille. Ja. Sådan der. Ej, nu er det meget bedre. Og kampen er også på vej. Eller, jeg farmer faktisk ikke på vejen, jeg farmer i skoven. LOL. God værkstedsuge. Ja, det er egentlig gode. Skal jeg rocket ride det op? Vi vil ikke have begge to. Vi dør begge to af det. Hvordan dør du af det? For du får en eller anden måde, du får nakket mig. Jeg får en eller anden måde sendt dig afsted, men stadig får dræbt mig selv. Nej, det er du selvfølgelig ikke sikkert. Vi spillede mig, Saki, Isko og Jesper. Og så Jesper han rocket ride mig, og det gør vi sådan lidt op i luften. Og så han plejer altid at ace dem. Men han ramte mig i røven, og så sprang det, den vi stod på, og Isko han var bare snedet sig med op, uden vi har set det. Så der er tre, der blev nok der foran, fordi jeg synes, at jeg kunne have det var lidt sjovt. Han bygger. En bob. Bob, han bygger. Og der sniper tilbage. De er jo snipe. Der er nogen, der sådan har godt lagt mærke til os. Ja, han sidder dernede. Man kan sige, det er ikke fordi jeg havde kaldt den eller noget, men... hvor jeg lige skal... Jeg tænkte faktisk, at vi var ret sikre her. Jeg troede ikke, de ville snipe mig helt her. Så vil du snipe igen. Jeg er oppe igen. Oh shit. Oh my god. Det er set før. Ja, det er det faktisk. Og det er ikke engang set. Det er set mere end én gang. Så heller ikke meget mere. Nej. Sådan i ugen. En sesh. Nej, bare. Jeg er bare snipe nu. Det er jo flink før, ikke? Det er set før, faktisk. Der kommer måske en rocket heroppe efter os. Nej, det er ikke, om det gør. Ja, hej. Ja. Hej. Jeg var lige spise ned med en box her. Jeg er død her. Oh no. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg kan bevæge mig. Nej, får den væk der. Hvordan fanden får han den væk? Hvordan får han den væk der? Åh, han har 3 HP. Wow. Fanden også en bag mig.
What is this? Oh! Hvad fanden? Oh. What? Hvordan så han dig? Tror måske han gjorde. Hang trap eller? Nope. Jeg kan ikke, hvor har du ham? Min shotgun skadede noget. Var ham, der nakkede dig? Ja. Kønne the trap king. Wow, jeg ja, lidt. Meget. Okay. Hvorfor er jeg? White, he white, it's yeah. A bloom fight. Wait, du, hvorfor begynder jeg emote? You white, he white, it's a bloom fight. Yo, bitch. Hvorfor dør fall damage? Ah, okay, der er ikke så langt med. Åh, det kunne have været den her. Wow, nå okay, den her den så rigtig mærkeligt på min skærm, den her kone. Hvad skete der? Det var sådan helt, den lyste helt orange. Skrigende orange. Du lavede lige tubersimulatoren. Ja, det var lidt spændende det. I like drop drop. Ja, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg siger måske, fordi jeg ved godt. Du mener den der, ikke? Jo, jo nemlig, nemlig. Så tager du den, så tager jeg den her over. Så får jeg begge to. No. Like you take my dick. Nå, jeg har egentlig gældig at sætte launchpad derovre. Den kunne jeg egentlig brugt. Kønne kebab. Kønne kebab. Kønne kebab. Rigtig godt i synk. Nu er du en. Ligesom dig. Ja, det, det er. Tag lige det også big shield her, det tager lige med. Har du også en lille nuttet en? Og det har jeg ikke. Den er, ej, jeg husker ikke. Nej. Kom nu, slip truck. Let's go over here. Vi skal videre. Ja, lad os lige gå over det her, den her slip truck, den ser ret dejlig ud. Så det du siger, det er en long slong. jeg tror vi stopper den her nu, for det tror det er bedst. Hello. Jeg er også low. Jeg er ret dårlig. Og sætter jeg trappen. Det var ikke der, den skulle sættes. Oh my god. Jeg kunne ikke sætte trappen, fordi jeg ædte et hul i gulvet. Eller loftet, som det så var. Search and destroy? Det er sådan noget... Det går, vi skal prøve et game af det faktisk, for det går, det er noget for dig. Lidt go-agtigt. Og så får man du penge. Du siger simpelthen, det overtager go-scenen. Ej, det tror jeg ikke, det gør. Men det er sådan lidt... Ja. Jeg tror, de har fået det fra Cisco. Eller, det er også mange andre spil, der handler om sådan noget, ja, men nok primært. Det er skjold. Du kan se, du har nogle mønter. Du har 50 mønter. Og så køber du... skjold er det, som man køber armor i CS, jo. Og så kan du se alle de der priser der på våben. Når rundt hænger gang. Så er det to sites. Hvad er vi? Vi er... Du har 20 mats. Du kan også købe ekstra mats i den der, i de her vendings der. Kan de ned og plante det andet hold. Så alle kan plante, men de kan kun plante der. Og på B-side også, selvfølgelig. Han koner sig selv. Det har du ikke mads til. Han er død. Og der er nogen lige nede under os. Jeg har ingenting. Jeg har ikke set nogen der game. Jeg har nakket en. Hallo, kør det ind med at løbe. Vent, jeg lægger. Jeg redder dig. Du fik kamp ikke. Men du har okay, holdt den til dagen tilbage, tror jeg. Ja. Han er headshotet. Ikke. Han død. De er blandet ikke på dem, gør de? Nej, okay. Så tror jeg, det er så færre penge. Ja, det går jeg ud fra. Jeg fik 5 skruer. Ja, det ved jeg ikke meget, faktisk, det tror jeg ikke. Du skal altid købe skjold til start med, er en god idé. Det mister du hver rundt, også selvom du har fuld skjold, når du rundt slutter. Lol. Ja. Yeah. En crack på neden. Ja, han er low. Han blev joinket der. To til dag. Vel nice. Det er som, de glemmer lidt, at de skal plante bomben, tror jeg. Der er en tilbage igen. Er der her? Fik jeg ham? Nej, der var der. Ja. Ja, det er bedst. Nej! Det er først til 4. Jeg kommer til at smide min... Skal man købe hver rundt? Du beholder din våben, men du dør. Jeg kom efter det der, så kommer jeg til at smide min AR. Åh, nu fedt. Det er en rookie mistake, faktisk. Jeg troede, jeg havde slot tilbage.
Skjold, køb skjold. Bort. Jeg ved ikke, om man kan gøre damage allerede. Men hvis du havde formået at nakke dig selv, det havde været rigtig flot. Han har laset ham der. Ui, den er han ikke glad for, den der. Jeg dør her. Nej, Nufi. Nej, Nufi. Han er low på B. Eller A. Hvad har vi? Vi er på det. A, ja. Jeg kender heller ikke mappet, så jeg ved det heller ikke lige. Han har en shotgun jo. Den går sgu da pisse under den der. Okay, han er sparet op, hva'? Ja. Rollbang ham. Han var også low. Han havde et røvhul. Han havde et røvhul? Ja. Oh. Det hedder... var det ikke det fund, der kaldte den der A'er? Nå, no, så... Nå! Jo, det er rigtigt. Det er faktisk en lalop. Det er rigtigt. Det er rigtigt nok. Ja, er det plantet endnu, vel? Nej, der er en tilbage. Whatever you do, just do not die. Ja. Where he at? Oh, de skal over og holde øje med A også. Hvordan fanden kan jeg ikke smadre noget? Hvordan kommer jeg ud her? Og døren eventuelt måske. Ja, men jeg kunne ikke finde døren jo. Ja. Altså det kører for dig. Det kører rigtig godt. Sådan der. Altså, vi vinder vel ikke på timer nu. Hvad? Han er FK. Det kan godt være. Nemt. Han kommer der. Tror jeg. Jeg synes, jeg hørte ham. Okay, han vidste ikke, at der var timer på. Jeg har 4 assists. Vældig nice. Jeg tror bare 1 hit, det tror jeg faktisk, at tæller som en assist. Måske. Jeg ved det ikke. Okay, fordi vi har mange assist i forhold til, hvad vi har kills. Ja. Men jeg har kun 50 nu. Ja, det er fordi, det er det nye. Vi er attackers nu. Men der er 3 på hver side. Er det sådan? Med det er sådan. Yes. Yeah. Vi går af, kønne. Hvor er A hen? Det er den her vej. Okay, yes. Jeg tror, vi er den eneste. Jeg tror, alle de andre er mod B. Ja, men vi faker den. Okay. Der har I taget dem med. Hvad? Ja. Okay, vi er plantet B. Okay. Så tager vi dem bagfra, hvis vi lige kan finde ud af, hvor fanden man hvad vej man går. Jeg kan se nogen herovre. Der er nogen lige ved os. Okay, jeg kan ikke ramme noget i det her spil nu. Der er en om bag dig med low HP. Nej! Hvad så? Det er jeg har skadet en 50 ud. Så vil jeg lige pickaxe ham, så rammer ham kun 40. Vent, dør jeg bomben? Nej. Men det er også sidste runde, hvis vi vinder. All defenders eliminated. Easy win, easy life. Okay, sygt nok, at jeg ikke lige får i hvert fald 2 runder på den der. Yeah.